alt, jeg nogensinde har sagt i mine Spørg Kasper-videoer, er ikke sandt. Det eneste, der er sandt i dem, er, at jeg hedder Kasper. Altså det startede med, det var fordi, jeg bare gerne ville lave nogle videoer, som folk synes var sjove. Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har arvet nogle penge, og det er derfor, at jeg kan leve så luksuriøst, som jeg gør lige nu. Jeg har ikke regnet med, at der vil være over 220.000, der er abonneret på kanalen. Og hvad har jeg nu? 80 millioner visninger eller sådan noget sammenlagt. Hej Kasper, hvorfor tror du, du er blevet så populær på YouTube? Og så kommer et andet spørgsmål her, som egentlig er svar på det. Hvorfor er du så ærlig? Hvem er du, Kasper? Er du den, vi ser på nettet? Jamen selvfølgelig så lægger man jo altid en facade på, for man lige ser lidt sejere ud i sin video, og sådan noget, man ikke virker som en idiot eller noget. Men hvad hedder det? Ja, jeg er mig selv. Så det er ikke en rolle, du spiller? Nej, altså, som jeg sagde før, så lægger man jo selvfølgelig altid en lille facade på. Vil du lige prøve at fortælle, hvad det er, du gør? Eller skal? Jeg skal holde en livestream, hvor at Louise hun skal være med. Og det er Louise, der ringer til dig? Nej, men hun skulle aldrig eksisteret. Hallo? Hey, hvad hedder det? Vil du hjælpe mig her om lidt? Okay, hvad skal der ske? Hej og velkommen. Hun er på vej, Louise. Hun er lige lidt forsinket. Så ringer jeg til hende. Livestream eller noget som helst, og jeg vil bare egentlig gerne have, at du lader mig være. Jeg er ked af at tale jer, der så med os noget, at Louise ikke kunne komme. Hun havde lovet mig, at hun ville komme forbi og sådan noget, og når hun så ikke gør det, så kan jeg gøre noget med det, jeg kan ikke, okay? Fuck, det er overdrevet. Ja, når jeg sidder og ser det, så synes jeg også selv, det er fuldstændig overdrevet, ikke? Kan du høre? Jeg, nej, fordi det er ikke mig, der spørger Kasper. Det er en anden person. Det er en anden menneske. Nej, hvis det lader sig en skizofrener, så... Det er en rolle, jeg spiller, så det skulle da ikke noget sygt i det. Du omtaler ham jo som en person. Det er en rolle, jeg spiller. Han forsøgte dig. Nej, fordi det er en rolle, jeg spiller. Det er ærligt at forstå. Nej, det gør du nemlig ikke. Jeg forstår det ikke. Der er Spørg Kasper, og så er der Kasper Harding. Der er jo ikke noget af det, der er på en skærm, som er dig. Så det, jeg mener, det er jo noget fis at sige, det er ikke mig, og det er heller ikke mig, og det ene og det andet. Fordi enten så er det hele dig, eller også så ved du ikke, hvem du er, og så er du ikke noget, eller hvordan? Men det ved jeg ikke. Det er lidt skuldt. Endnu? Du er forløst til selv tidligere. Jeg har kæft, der er mange mennesker. Det er bare det, jeg hænger mig selv eller sådan noget nu. Jeg gør ikke et mere. Men tak fordi I så med og så stem på mig til næste år for helvede, så jeg kan vinde noget, mand! Hvordan vil du selv beskrive din kanal? Det er altså en meget, det er en karakter, jeg ligesom har bygget op over de år. Hvor meget er det af dig? Kan vi ikke godt blive enige om, du er pænt selvudleverende? Ja. Hvor meget af det er dig? Dine fans adskiller karakteren, Kasper. Du kalder jo faktisk dig selv det samme, som du hedder i virkeligheden. Kan de adskille de to personer? Jo, der er nogen, der har svært ved det. Men jeg kan nemt adskille det. Hvor går dine grænser for, hvad du vil sige og gøre? Jeg tror som sagt ikke rigtigt, jeg har nogle grænser. Jeg kan godt lide at prøve at teste dem af nogle gange.